Vi kører Hero Player Pick og Icon Roulette. Vi kører Hero Player Pick. Godt, vi lukker lige øjnene. Og så kommer... dine tegne! Shit, shit, det var lækkert. Lækker, lækker, lækker. Jeg går ud fra, at du vil have dine tegne her, ikke? Evans, dine tegne her, hvad siger du? Det er selvfølgelig den, du skal have, ikke? Vi går ud fra, at det er den, du vil have. Det er den bedste, selvfølgelig, medmindre du har den. Hvad siger du, Magnus? Din Natale. Lækkert. Tillykke med det. Godt. Den er jo ikke dårlig overhovedet, jo. Stort, stort, stort. Ind i klubben med den. Og så er der en Icon. Han siger, der er en Icon-vis herinde. Det er der også. Midt eller Prime Icon Pack. Og du skal kigge væk, Magnus, nu. Fordi ellers, så kan du se, hvad det er for en. Okay? Så kig væk. Kig væk her. Jeg går ud fra, at du er klar til at kigge væk. Fordi jeg åbner den. Om 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Ikke kig væk. Eller jeg kigger væk, for ellers bliver det udlagt. Ind. Vi kører. Så lige et chat, hvis du gør den der. Okay. Okay. Jeg skal ikke se det. Sådan der. Og sådan der. Det var ikke en duplikat. Stort. Kom så med den. Og nu kan jeg ikke gå ind og se, hvad for nogen han har. Jeg kan ikke gå ind og se, hvad for nogen han har nu. Fordi at så kommer jeg til at trykke, ikke? Så er det for farligt, ikke? Okay, så går vi ind i leak. Og leak. Det er ikoner, man skal på, man ikke kommer til at trykke forkert, for så bliver alt ødelagt. Icons. Og så country. Og så må vi lige finde ud af, hvad for nogen han har. Jeg kan ikke huske alle, han har. Han hedder Maradona, Cantona, alt muligt lort. Vi trykker på den første, Ukraine. Det er midt eller prime. Lad os nu få den. Altså, vi har aldrig fået noget stort i rouletten, jo. Altså, vi har aldrig fået noget stort i rouletten. Vi har åbnet fucking adresse, ikke? Ukraine, XF-Singer. Kom. Godt. Vigtigt. Og så kører vi Wales. Wales i fars fucking misakat, baby. Wales i fars misakat. Vi støder. Ikke Wales. Lad os nu få en prime R9 eller et eller andet. Godt. Ikke Wales. Hvor er det vigtigt, mand. Hurtigt videre til Skotland. Jeg håber, det er okay, vi ligesom gør det lidt hurtigere. Fordi der har været meget misakal i dag. Skotland, ikke Douglas. Vi skal have en stor, lad os få en Isebio, et eller andet vildt. Vi trykker på Skotland. Godt, baby. Og det, jeg ved ikke, hvornår der kommer noget op, så hvis der kommer noget op, så skal vi lige ind og tjekke, om det er den, ikke? Serbien. Skal det ikke være, baby. Det skal ikke være Serbien, for den er lort. Tak til Bars igen for 5 kroner. Det er fandme lækkert. Trykker på Serbien. Det må det selvfølgelig ikke være. Godt, var det vigtigt. Serbien, den lort, ikke? Og så er vi lynhurtigt videre til den næste mis på kanalen. Og den næste mis på kanalen, den hedder Sverige. Sverige er den dårligste lande, man kan få. Så det skal vi ikke have. Vi siger hej til David i chatten. Ikke Henrik Larsen, please. Godt, mormor. Jeg elsker dig så meget, mormor. Du er en lækker mis. Hurtigt videre. Shit. Det er en speed. Det er en speed roulette, den her. Portugal er top 9. Og vi fik jo, fuck mand, vi fik jo Prime Keen her på, hvad fanden var det hernede? Det var det Junker, Prime Keen, fuck hvor var det ærgerligt. Ikke Keen igen. Og jeg ved ikke om man har Keen, men det skal ikke 2 gange Keen af, så er det for smadret. Godt. Det er vigtigt. Det er Magnus, han hedder Magnus i chatten. Rumænien. Vi kører Rumænien. Det skal det ikke være. Kom. Godt. Vigtigt, mand. Vi skal i fucking top 9, du fatter det ikke. Rusland. Ikke Yasin. Ikke Emma. Til stille. Vi kører Rusland. Godt. Det er vigtigt at overleve den her side her. Det er så vigtigt. Den er en farlig side. Godt. Og så er vi hurtigt videre til næste. Fuck. Mexico. Hugo Sanchez. Det skal være top 9 nu. Det skal være top 9. Det er højligt. Det er det lækkert. Mexico, Hugo Sanchez eller Hernandez, det er noget værre lort, selvom Mexico er lækkert. Den har du den her, det er en baby, den har du, den har spillet fem kampe, det er ikke den, puha, shit, jeg fuck mig, jeg fik det lige dårligt, den havde han, det var ikke den, pia, fuck mit liv, ikke? Okay, og så er der på den her side, så er der Nigeria og Nordjylland. Fuck. Har Pagli noget kilder? Nej, ikke sådan rigtigt.
Der er en video på kanalen, Sebastian, hvor du kan se alt, jeg har pakket i dag i Team of the Year. Hvis du har lyst til at tjekke det ud. Goddags. Nigeria, ikke JJ. Jeg tror ikke, han har den. Godt. Pyha, det var lige ved at gå af. Shit, shit, shit. Og så er det George Best. Jeg tror, han havde George Best. Er det rigtigt? Jeg tror, han havde George Best. Så trykker vi hurtigt, fordi jeg tror, han havde George Best. Ja, den har han. Du kan se, den er Honda på. Der er spillet næsten 300 kampe. Så det var ikke den. Vigtig. Og vi er klar hele den side her. Top 9. Det er top 9, Top 9, baby. Det er fucking top 9. Okay, vi kører. Prime Puskast lige nu. Øj, det er jo lidt sparen, det lort. Prime Puskast, det vil vi gerne have, men vi vil hellere top 9. Ja, det vil vi hellere have. Prime Puskast kan det ikke være. Jeg tror ikke, han har Puskast. Vi siger vel til Puskas, og hurtigt videre. Som sagt, jeg håber det er okay. Vi kører den lidt hurtigere, end vi plejer. Normalt så er det jo en halv time på Icon-rouletten. Men vi kører den lidt hurtigere, end vi plejer. Italien er top 9, og så er der Elfenbenskysten. Drogba har vi fået før. Fik vi fra Elias her for nylig. Så det skal vi ikke have igen. Godt, baby. Var det vigtigt. Og så kører den. En eller anden dag, nu siger jeg det bare, du ved, det har selvfølgelig noget med det at gøre. En eller anden dag, så skal vi have Nakata, fordi vi laver så mange, vi under for så mange osv. En eller anden dag, så skal vi have Nakata, men det er ikke nu. Men en eller anden dag, så kommer den, og så kan vi grine over det, men vi skal ikke have Nakata nu. Det er ikke nu, det er en anden dag. Det er selvfølgelig ikke nu. Godt. Det er bare, man skal bare ikke se den, for man kan bare ikke bruge den til noget. Okay. Og så er vi hurtigt videre til i et lækker land, der hedder næste side. Danmark. Det er en Max account. Max er den. Vi har aldrig fået en karakter før, det har vi ikke. Vi siger velkommen til Danmark. Jeg har aldrig fået Laudrup eller Smeichel i Icon Roulette. Jeg har ikke set den i Player Pick. Den ikke kommer op, heldigvis. Så det skal det selvfølgelig ikke være. Altså, det kan det ikke. Det kan det ikke. Ikke Danmark, please. Godt, hvor er det fucking vigtigt i min miserkat. Og igen, stor ros til Mark her for at have FIFA på engelsk. Stor ros. Så er der Finland på den her side, og Ghana i Sjælland er fint. Men ja, det her det er selvfølgelig Finland. Finland og Ghana er der på den her side her. Og vi pakkede Prime lidt meget for noget tid siden, men vi skal ikke se den i en fucking roulette. Vi har aldrig set den i en roulette, og det skal vi heller aldrig se. Og det er heller ikke nu. Godt, så var det vigtigt. Fucking også det misbrugte vigtigt. Shit. Og så kører vi i Shen her. Midt i Shen er lort. Prime er rimelig lækker. Den koster stadig 1 mil. Det er rimelig lækker, men det skal vi selvfølgelig ikke have. Vi trykker. Ikke Shen. Godt. Og så klarer vi siden, ikke? Det er Tomilium net. Altså, det er det. Det er Tomilium net. Det er Cameroon her i 2. Jeg tror ikke, han har i 2. Det er 2 her, og så er det Tjekkiet på den her side her. Okay, Cameroon, Kroatien og Tjekkiet på den her side her. Ja. Vi er næsten top 9. Vi kan ikke styre hånden. Vi kan ikke, men ikke. Ja. Prime 2 er jo gangster, jo. Prime 2, ikke? Tak for det, Bars. 5 kroner. Admin Snap. Jeg har ikke Snapchat, Bars, så det kan jeg ikke. Men jeg er glad for 5 kroner. Det kan være, at nogen ser videoen her, som er der den. Hvem ved? Gør nogle lækre damer. Okay, vi kører. Jeg vil sige, Mentos, det her, det er Prime 2 måske. Prime 2. Jeg kan ikke snakke. Det var det ikke. Men hvad med Kroatien her? Sukker. Ikke sukker. Jeg har fået sukker før. Jeg tror, det var midt, jeg fik. Var det ikke det? Vi skal bare ikke se sukker her, så tror jeg bare. Godt, hvor er det vigtigt, mand. Og så til kiden nu. Det er Tjekkiet, Bulgarien, og så er det Tommy. Tjekkiet. Ikke net ved det der tjek. Og jeg tror ikke, han har den, vel? Jeg tror ikke, han har nogen af dem. Havde han tjek i målet? Det kan jeg ikke huske, han havde tjek i målet. Det tror jeg ikke. Men vi skal overleve den her. Han havde tjek i målet. Han havde tjek. Han spillede 600 gamle. Så den havde han. Pyha. Den havde han godt. Yes. Hvor er det vigtigt. Og så er vi i
Bulgarien er det sidste land inden top 9, babe. Og så der snakker vi altså prime R9 lige om lidt. Prime R9 lige om lidt. Holy shit. Bulgarien, ikke Stoichkov. Vi trykker. Oh, tror du var der. Yes, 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 yes. Top 9. Ja, yes, står det vigtigt. Der er ikke noget under af. Der er ikke noget under af. Der er ikke noget under af. Yes, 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 yes. Fucking. Og nu, altså, selvom det ikke er min account, så er det stadig kæmpe stort det her. Nu skal jeg op og stå. Det her, det er prime R9. Det er midt R9, hvilket vi så den anden dag på Drakke. Hvor sindssygt. Prime R9, midt R9, prime Dinho, midt Dinho, prime Pelé, midt Pelé. Fuck, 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 fuck. Det er stort. Vi kører, Beppe. Jeg trykker, og så kigger jeg. Jeg ved ikke, om jeg har nogen at sige, men jeg trykker, og kigger væk. Fordi det er for spændende. Jeg har trykket, og så kigger vi til venstre. Venstre. Er der kommet noget op? Øj, jeg kommer ikke noget op. Fuck. Okay, så er det Holland. Okay. Det er fint. Det var ærgerligt, det kunne være prime man i. Det kunne være fucking lækker. Okay. Prime hullet. Eller midt hullet. Det er nærmest det samme. Prime hullet. Eller midt hullet lige her. Eller midt Cruyff. Jeg tror ikke, han havde Cruyff. Havde han det? Det kan vi ikke huske. Prime Hullet. Jeg tager på sådan. Prime Hullet lige her. Kom så. Jeg trykker. Jeg kigger væk. Jeg har trykket. Okay. Prime Hullet. Please. Der kommer noget op. Nej. Det er der ikke. Okay. Så er det, okay. Vi tager Portugal. Ej, okay. Frankrig først. Frankrig til Portugal. Shit. Okay. Prime Zidane. Prime Vieira. På overvejen Prime Vieira. Prime Zidane. Prime Vieira. Han har Cantona her. Han har mit Cantona. Så det kan også godt være Prime Cantona. Prime Cantona er også gængs nok. Prime det siger også fint nok, du ved. Men vi skal se her, det er Vieira eller Zidane. Vieira eller Zidane her. Lige meget om det er midt og prime. Vieira eller Zidane. Der er ikke andre, der gik, vel? Nej, jeg tror ikke. Vieira eller Zidane. Kom så, jeg trykker. Jeg er nødt til at stå op, det forstår det her. Okay. Jeg trykker. Jeg har trykket. Er det prime Zidane? Er det prime Vieira? Prime Zidane, prime Vieira, jeg kigger. Nej, det er Petit. Det er Petit, fordi han har Zidane. Det er Petit, nej. Fuck, hvor er det tæt på prime Vieira eller Zidane. Nej. Fuck, hvor er det ærgerligt. Nej. Vi er så tæt på, baby. Ej, fuck, hvor er det ærgerligt, man. Shit. Prime Petit. Alt er lort. Men fuck, det var tæt på. Vi kom til top 9. Det var fucking spændende. Husk at like videoen. Fuck, hvor er det ærgerligt, man. Ej. Petit. Ej. Den kan godt bruges, men det er ikke en stødning, det er det ikke. Pissemis.